find nu en, du er gode kammerater med os, som du kan blive skilt fra, hvis I skal det en dag. Jeg synes ikke, det er et dårligt råd. Den der romantiske tanke om, at så dør vi sammen i en seng. Altså, det ønsker jeg da. Det er notebook. Ja, men jeg er også bare realistisk. Det kan godt ske, vi går fra hinanden en dag. Mm. Og i så fald skal vi så ikke være røv gode venner og være fucking gode forældre sammen. Mm. Og jeg kommer ud af en kæmpe skilsmissefamilie. Kæmpe skilsmissefamilie. Alle bliver skilt. Ja.